Det, som gør det her fund så interessant, det er, at igennem de sidste 10 år, hvor vi har fået omkring 30 sejlstamper ind til danefæbehandling hvert eneste år, så er det altså første gang, at vi har været i stand til at matche det her fund med et dokument, som ligger her på Rigsarkivet. Så man kan sige, at vi har en masse dokumenter med sejlaftryk, hvor man kan se, hvem der har skrevet under på forskellige skyder og handler osv. Og så har vi en stor gruppe af sejlstamper, altså dem, som har presset ned i en våd eller en varm voks. Og de to ting har vi endelig fået et match på nu her. Og den her sejlstampe, som vi står med her i dag, den er lavet af bronze, og den har tilhørt en mand, der hed Niels Krabbe. Sejlstamper, det var middelalderens nem idé, kan man sige. Det var en dybt personlig ting, som man skulle sørge for at holde tæt ind til kroppen, fordi det var ens underskrift. Altså når man skulle skifte, når jord skulle skifte hænder, så var det ens sejlaftryk, der afgjorde handlen. Hvis man kom til at tabe sådan en sejlstampe der, så skulle man være helt sikker på, at den ikke faldt i de forkerte hænder, fordi den kunne simpelthen bruges til, ja, man kunne spille fallit på det, så at sige. Vi får jo, som sagt, massevis af sejlestamper ind til danefæbehandling hvert eneste år. Men vi kender ikke rigtig personerne bag, og vi har heller ikke rigtig nogen mulighed for at datere dem andet end sådan meget bredt, at man kan sige, at den og den slægt havde storhedstid i den og den periode. Og faktisk, da vi fik den her sejlestampe ind, så tænkte jeg, ah, det er skriften, bogstaverne ligner sådan noget, der kunne være 1300-tallet. Så i første omgang slog jeg faktisk op i den forkerte bog, fordi jeg ledte efter sejlestamper fra 1300-tallet. Så tænkte jeg lige, inden jeg gik ned fra biblioteket, tænkte jeg, jeg kan jo lige prøve at kigge i den her med lidt yngre sejlestamper. Og så var den faktisk der, og vi kunne se, at den havde været brugt i 1408. Så det er jo en meget præcis datering for nogle arkeologiske genstande, som vi meget, meget sjældent har præcise dateringer på. Så det er sådan nogle af de ekstra ting, vi får ved at kunne lave de her match, som jo sker virkelig sjældent.